Der har lige været ildebrand. Nej. Papa, Ja, det mener du ikke. Nå. Oppe i vores lejlighed. det er løgn. Prøv at vise. What? Jeg kigger lige. Hey, der er brandbil stadig her. Lad os lige kigge i vores lejlighed. Nej, Marcel. Fandt du ud af, hvad det var? Nej, han siger, han ikke har været deroppe. Hvad siger han? Han siger, det var mit bror. Okay.